Til lykke med fødselsdagen! Hvad må love for? Hvad så? Jamen altså, prøv at høre. Stemme, den er der næsten. Godmorgen og velkommen til en vlog, skudt eksklusivt på min gamle mobiltelefon. I dag, der er det en speciel dag. Og det er en speciel dag, fordi at min podcastmarker, Lars Kriminel Krav Andersen, han har fødselsdag, eller det havde han i går. Vi fejrede ham faktisk i forgårs, men det er vores podcast, vores fødselsdagspodcast for at fejre, at han har ramt level 40 i livet. Så jeg tænkte, det kunne være, at det var sjovt for dem af jer, der selvfølgelig følger med på Ytringspligt, verdens bedste podcast, i hvert fald universets bedste, meget god podcast. For jer, der følger med i den, måske kunne synes, det var sjovt at se en behind the scenes BTS edition af Ytringspligt, så man ser, hvad er det egentlig, der foregår bag ved scenerne. Og jeg har parkeret mig her, et sted, man ikke kan se, i det her hvide void. Og det er jo fordi, at Ytringspligt foregår et hemmeligt sted. Men først så vil jeg lige tage en tur til Skovlunde, fordi der er der nemlig en festbutik, og jeg tænker, der skal pyntes lidt op i den her hemmelige bunker, som Lars og jeg har. Så det er simpelthen det video i dag, det er behind the scenes af Ytringspligt podcast, og hvad der egentlig foregår i al hemmelighed, og hvad vi laver inden podcasten, hvad vi laver under podcasten, efter podcasten, og alt det der imellem. Så lad os komme i gang med det. Så fandt mig fremme, fest. Tema. Der var noget med, at de skulle have en butik også. Det ligner ikke en butik, men nu må vi lige se, om ikke der er noget at komme efter her. Det ser sgu god nok ud, gør den ikke? Festtema indgang. Prøv at vi skulle lige en gang. Nå. Her har vi en væg med lidt blandet tal. Lige Lars' farve, sådan pink der. Men altså, jeg tænker, nu kører vi med nogle bordbomber, eller det gør vi nok ikke med, fordi at der er noget røgalarm og sådan noget, så det skal måske være lidt mindre. Det skal lige se på. Og her der er et par babselutter og nøgen brystkasse og sådan noget, og der er jo mange ting i den her forretning. Men jeg tænker, at jeg skal have noget mere pynt, som måske også passer anledningen, ikke sådan nogle hatte der. Jeg ved sgu lige, hvad jeg skal bruge det til. Det var sgu lige det, så der var nogle små flag, nogle kantede flag, nogle store flag, nogle små skyder og en du. Så det er meget godt. Det er lige akkurat, hvad der er behov for. Men jeg har lige mit ene hjul, det er lidt tørt for luft. Så det er jo også en vlog, det her behind the scenes. Hvad foregår der på sådan en dag? Så nu skal jeg lige have noget luft i mit dæk, og så skal jeg ned mod... Skal jeg så ned mod bunkeren? Det skal jeg nok. Det finder vi ud af. Der står 220. Det skal jo meget godt ud. Det er ikke noget, jeg har noget erfaring med det her, men det lader det til at virke. Vi kan få den til at bip. Godt blik. Forhåbentlig. Hvis det virker. Jeg lader til, at det gik, som det skulle gå med de dæk der. Jeg glemte jo fandme halvdelen af Lars' gave. Jeg skal også huske Jysk lige at hente det sidste. Men så nu er jeg tilbage ude foran festbutikken der. Så det skal jeg lige hente. Så har jeg fandme fået... Jeg skal simpelthen komme ind i bilen igen. Så har jeg fandme fået, fået hentet det. The Secret Present til Krimi. Det er nemlig intet mindre end... jeg kan jo lige få svar, hvad det egentlig er. Så tanken var, han synes jo, Steven Crowder er udmærket, så jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at overraske ham i podcasten med, fordi Steven Crowder, han har altid en badekåb på, og sådan et skulderhylster. Det var faktisk hele pointen med, at jeg skulle ind i en klæudforretning og hente de der flag og sådan noget, det var fordi, at de havde et skulderhylster. Ellers vidste jeg ikke, hvor fanden finder man et skulderhylster henne i Danmark. Så det er faktisk derfor, så jeg tænkte, det kunne være en sjov lille ting at præsentere for ham på stream i aften. Og så sige, nej, Lars, det er jo din fødselsdag. Så her der har du lige en lille sjov ting, og så pakker den op, bum bum bum, og så er det en fucking badekåb og et skuldhylster. Han er jo allerede med i Mug Club, for vi har vores egen krus på i Ytringspligt. Men så nu er der blevet kommet luft i dækkene. Der er godt gang i den her skuldhylsterdems, og så nu skal jeg hente en badekåb i Jysk. To badekåber måske. To badekåber skal jeg selv have en. Ja, det kan være, der er større chance for, at han tager sin badekåb på, hvis jeg også har en badekåb på. Kører med. Badekåb. To badekåber, Jysk. Velkommen til Herlev Bymitte, Jysk. Således. Der er lidt blandet at gå efter her. De har rimelig mange
håndklæder og sådan noget, men jeg har også fundet, lige her om bag hjørnet, et styks, bom bom, hylde med forskellige ting, så tænker jeg bare, at vi tager sådan en, og sådan en. Så er der blevet købt ind, der er også blevet handlet nogle julegaver, nogle fødselsdagsgaver, lidt blandede ting og sager, så jeg er sådan set færdig, og nu kan jeg køre ind imod bunkeren, hvor enten er hen i verden, og så kan jeg få sat op til podcasten, der skal forberedes, hvad vi skal lave i dag, eller hvad jeg skal huske at vide noget om, og så skal vi selvfølgelig have sat al elektronikken op og sådan noget, og måske handlet nogle øl ind. Det finder vi lige ud af. Men nu går turen i hvert fald retur til The Bunker. Velkommen til bunkeren. Der er simpelthen... skal vi se, om vi kan lave en lille guide her. Skal vi se, vender jeg lige kameraet om her. Så det er døren, og for at der ikke er nogen, der kan kigge igennem peak-hole, så har jeg lige sat et gammelt klistermærke, for der hedder plakatbutik. Her der er simpelthen det, der gør. Det hele det kører rundt. Det er vores affugter. Den lader til desværre være blevet fyldt op. Det gør den en gang imellem. Skal vi se, der er fuld af vand, så den skal lige tømt. Men ellers så bliver jeg simpelthen affugtet af den. Der har vi en støvsuger, som vi var ude at hente og har fortalt røverhistorie om. Jeg kan se, der ligger noget af mit gamle tøj, så det er også skønt. Herover der ligger alt mit rod. Det er mit outdoor-rod og noget billedrod og sådan lidt blandet. Og mit favoritkamera fra da jeg var lille ligger her også. Og så herover der har vi simpelthen intet mindre end den rapport, som vi var meget sure over for en måneds tid siden. Og hov, nu skal vi passe på, at vi ikke giver koden væk til internet, men og så her der er der selvfølgelig, det er jo ikke et eventuelt sted, uden der ligger lidt Pokémon rundt omkring. Det er vores udsugning, der så står herover, og når vi optager, så plejer vi lige at plukke den ud, stopper den med at brumme, og så når vi er klar igen, så ryger den ind igen. Det er min favorit, det er nogle plakater, jeg har liggende, som jeg ikke lige har noget andet sted at putte. Her der har vi lidt bøger, lidt plader, som også står her, fordi det står sgu meget godt, men de bliver nok flyttet et andet sted hen. Lidt affald, prinskiks, det er farligt, det kan man hurtigt blive afhængig af. Lidt Pokémon-klistermærker og blandet ting og sager, lidt flere prinskiks. Ja, det er skønt. Og her, der er simpelthen podcaststudiet, så jeg tænker, at nu starter jeg ud med lige at få sat al elektronikken op. Og så kan jeg få pyntet op bagefter, fordi vi skal lige have elektronikken til at virke først. Vi har et kamera, der skal køre, så har vi en router, som jeg har haft med, fordi jeg har været på landet. Men den skal vi også lige have sat op for den til at køre. Og så selvfølgelig lige få ryddet op og gjort pænt og nydeligt, og så for det hele lige spiller. Så det er første lille skridt. Så det vil sige, at her, der har vi... skal vi se, om vi lige kan få den til at virke. Der er simpelthen, hvordan at vi plejer at sidde her. Lars og jeg sidder herovre, bum, og skal vi selvfølgelig også lige rydde op. Men det kamera, det virker, og der kommer der så en ledning. Hvis I den her ledning, som er noget Lars styrer, han er vores tech guy, tech genius, han er vores young Jamie. Den kommer ind lige der, bum, bum, bum. Og så med den her anden kabel, den kan han så connecte til YouTube. Så herover der har vi vores router, som simpelthen står der, og den kan trække, hvad kan den trække? Den kan trække 5G herind nogle gange, når vejret er godt. Så her der har vi så simpelthen bestet vores 1, 2, 3, skal vi se her, lyd på 6, niveau 6, lyd på niveau 6, det er cirka her, vi plejer at være. Når vi taler meget højt og tydeligt, så lige nu der er jeg der sæt her på mikrofonen. Og hvis jeg taler lidt lavere, så bliver den lavere. Men man kan altid godt skrue op og ned på dem her. Så nu taler jeg samme niveau, men så bliver den meget tydeligere. Nå, så vi bruger den her H5 recorder, som man kan tage sådan et element her i. Det er det til, når vi er gæster. Så kan man smide den her på også, som vi bruger, når jeg optager naturlyd en gang imellem. Så det er en anden slags recorder. Men vi bruger den her nu, og den fungerer sgu egentlig udmærket. Så
Men ja, så vi kan se, at den virker. Lyden kommer igennem 1, 2, 3. Og så gør den over på Lars, så nu slukker. Åh, det kan være, de skulle sådan der. Så nu er de begge to tændt. Mikrofon 1 og mikrofon 2. Og nu tror jeg lige, vi skruer den ned på en 6'er. Og så skulle nogenlunde være igennem. Så slukker vi den igen. Goodbye. See you, står der. Og så har vi... ja, så det er mikrofonen, vi bruger. Det hedder Røde H1, tror jeg nok. Røde arme også, som nogle gange virker, nogle gange ikke virker. Nogle gange så sidder vi og snakker, og så står den simpelthen bare op af sig selv. Og det kan godt være en lille smule irriterende. Men ja, det er faktisk det mest simple setup, man overhovedet kan have. Og så kommer der så en ledning, som Lars har luret med noget med, at der skal være x antal ringe på de her små nogen her. Og så kan vi så få lyden fra vores recorder. Så lyden kommer ind i mikrofonen, ind i recorderen, ind i computeren. Og så nummer to, der kommer den så fra kameraet her ind i recorderen. Så det er faktisk sådan, det fungerer. Så vores affugter her er et ganske udmærket apparat, som vi normalt kører ned i det her lille drain her. Men en gang imellem, så flyder den simpelthen over, hvis ikke vi har været her et par dage. Og både Lars og jeg har været ude af byen. Og så hælder vi det simpelthen bare ned i her. Nogle gange så rammer vi plet. Nogle gange rammer vi ikke plet. Men det er simpelthen sådan, det fungerer. Man kunne også godt gå hele vejen udenfor, men... Så skal vi se, det er lige før, der ramte plet der. Så ledes. Så bliver det lidt vådt. Men sådan er det. Og så er det jo godt, at vi har den her lille vandmaskine, der så kan suge hele mulvitten op. Og så er det bare med ledning i igen, og så skal den ind og sidde. Herinde er det svært at gøre med en hånd, men så kommer den herind og sidde, og så skal se, kan jeg godt lade sig gøre. Sådan der. Så starter den fandme op igen. Og stille og roligt begynder der at pible lidt vand ud af den anden forhåbentlig. Det kan vi tjekke ind i senere måske. Det glemmer jeg nok at gøre, men sådan fungerer det simpelthen. Det er vores vanddims, og nu kører det igen. Så vi har duen her, der skal på bordet. Den passer sgu. Ej, prøv lige at se her. Det er jo fandme som fod i hose. Prøv lige at se her. Hjørne til hjørne. Det er fandme meget godt. Så har vi, skal vi se her. Badekåb. Og noget pynt. Det smider vi lige ned på jorden til at starte med. Noget mere pynt. Nogle konvolutter, jeg skal bruge senere. Noget mere pynt. Og nogle flag. Så nu tænker jeg, nu får jeg lige pyntet op og gjort det nydeligt. Og så er jeg sådan set klar. Så kan jeg få forberedt det der, så kan jeg hente en salat bagefter. Og så er vi klar. Kæft, der ser godt ud, hva'? Nå, det er nu, kæft. Der er fandme flag på bordet. Skal vi se, hvordan det ser ud på kameraet. Bum, det ser sgu meget godt ud. Det kan noget, det der. Det kan noget. Nu skal vi have guirlanderne op og flagene i baggrunden. Så flagene tænker jeg lige fast på væggen om bagved. Så hvordan det ser ud. Hold nu helt fast, hva'? Sikke en omgang. En ting, der måske lige skal nævnes. Det grund til, at jeg altid har den her ene DMC, det er fordi, at mikrofonen i min mobiltelefon, den virker ikke, hvis den er på selfie-mode. Og det er svært at se mig selv, hvis ikke den er på selfie-mode. Så derfor render jeg over med den her lidt fjollede øre-DMC. Nå, men prøv at se her. Der har vi et flag. Der har vi en hel trone, som har intet mindre end 4 flag. Det er simpelthen Game of Thrones-agtigt nærmest. Så er der et flag på toppen, så er der en guirlande bagved, lidt flag der. Og hvis vi zoomer ind på, hvordan det kommer til at se ud i aften, hvis man kan det. Det kan man ikke. Men det kommer til at se godt ud. Og Lars han har så i øvrigt også lige skrevet og sagt, at det lyder farligt. Jeg sagde, han lige måtte lige sige til, inden han kommer hen, fordi at ikke for noget, sagde jeg. Eller jeg sagde ikke noget. Jeg skrev bare lige, du ved, sig lige til et øjeblik før. Så det bliver sjovt lige at se, hvad hans reaktion bliver. True reaction, som så faktisk ikke kommer i vores podcast, men den kommer i den her vlog. Men nu jeg har pyntet op, og nu kan jeg forberede mig på hvad der skal ske i vores afsnit i aften. Og sådan ser det ud, når der er tabs, der er klar til et program. Så det er alle nyhederne, der kommer ind. Lige om lidt, så kommer Lars ind og sætter sig i sin trone. Og så får vi ligesom startet stille og roligt op
i podcast. Og jeg har fået mit blodsukker til at ligge på et nogenlunde humant niveau ved at spise indholdet af den her pakke. Og det er godt. Men ja, som sagt, så er vi simpelthen på med fødselsdagsstream. Og jeg kan ikke rigtig komme i tanke om, hvad der ellers lige kunne være af ting at nævne. Men vores kamera, det er et Sony-kamera, som fungerer fint nok. Og som vi skal prøve at teste på et tidspunkt, når vi kan op for opløsningen højere op. Og så er Lars' gave jo det her. Jeg har lige fået pakket den ind. Der, bum. Det er altid svært at gøre på et kamera. Vi har fået pakket den ind, det er simpelthen, og så heromme bagved, der ligger den anden. Den ligger klar til, at jeg kan hive den frem, når han så har åbnet sin pakke, så kan jeg lige sige, hey Lars, du er da ikke helt alene om den badekåb der, så jeg tager det også lige ind på. Så det er meget godt, men han er her lige om et øjeblik, vil jeg tro, og så surprise. Tillykke med fødselsdagen! Hvad må du love for? Har du lige birthday stream? Ej, det ser fint ud. Ja, hvad må du love for? Kæft, det er som den børnefødselsdag, jeg aldrig fik. Ja, men altså, prøv at det kan noget. Hvad må du love for? Har Lars sat sig på sin trone med det små flag på? Lavtronen. Hvad må du love for? Ja, og det er også med en guirlande lige i hovedet, så det er... Er det sådan en maritim galante, du har fået her? Jeg ved ikke, om den er maritim. Den er i hvert fald den er fra en udklædningsforretning, hvor de lige havde det her flag. Den er meget fin i hvert fald. Ja, det har jeg fandme lov for. Ja. Så det er vores udsigt, når vi laver podcast. Bum. Så ser det således her ud. Normalt ser det sådan her ud. Ja, det ligner en børnefødselsdag altid. Ja, men normalt så ligger der lidt flere ting på bordet, som roder, uden at det er med vilje. Men det her, det roder med vilje. Vores internet virker ikke. Der er ikke noget hul igennem, så vi har prøvet at få routeren til at spille, men det kan ikke lade sig gøre. Vores hastighed er på ingenting. Den er så lav, at den bliver rundet ned til 0, ligesom Radio Louds lyttertal. Det var lige en Lars Andersen joke. Så lige nu har vi vores internet, Lars er lige gået op for at fikse antennen, for at se om vi kan få antennen til at virke. Det er ikke til at sige. Er der hul igennem? Okay, så det Lars sagde, han var, at han kunne høre. Det ved ikke, om man lige kunne høre igennem den her. Men så vores internet er ikke særlig godt, desværre. Nogle gange virker det ret godt, andre gange virker det ikke så godt. Klokken den er sent om aftenen, for mit vedkommende i hvert fald. Klokken den er 7:30. Så det vil sige, at der er sikkert mange mennesker, der så er herude i Struer, eller hvor det nu er, vi er, hvor at internettet så åbenbart bliver lidt påvirket af det. Så, men lige nu... Der lader det til, at folk i hvert fald tigger ind stille og roligt. Vi har omkring 35 minutter til, vi går live. Så nu vil vi se, hvad der ender med at ske. Men indtil videre der er der i hvert fald for et øjeblik siden. Nu er der 25, der sidder og afventer, at vi går på. Så det vil tiden vise, om det kan lade sig gøre. Cliffhanger. Meget bedre. Der var lidt hastighed. Der var lidt kræner og sådan noget inde foran. Hos upload. Ej, det der. Kæft, mand! Hvem kan jeg fucking... Det er nok til 8K. Krimi der. Sådan. 15 megabit. Rigtigt. Vi kører det. Vi flyver det. Så er der 9 minutter til det starter. Krimi, han er fandme klar med... Og der er nørdecam. Med noget rumskibsopsætning. Ja, vi er så heldige, at vores stream ligger lige midt i, at SpaceX også skal sende deres Starship op. Så jeg prøver at jonglere det, sådan at jeg kan følge med i begge dele. Så hvis jeg er lidt fraværende, mens vi streamer, så er det bare fordi, jeg sidder og kigger. Ja, det er ikke i tvivl om. Så ikke sige til folk, at man ikke vil holde noget på dagen. Nej. Og holder de også noget på dagen? Det var fandme også, og dagen efter. Så er vi fandme. Så er vi fandme klar. Vi er meget klar. Vi har et par sekunder, så går vi live. Lars' fødselsdagsgave ligger der. Den kan han åbne på stream, live on stream. Ej, jeg bliver så glad. Jeg håber, det er en hundevalg. Det er jeg sikker på, at det kunne være. Og hele setupet er klar, og hele lortet kører, og vi har 10 vis af mennesker i chatten. 10 vis af mennesker, ja. Ja, vi har i hvert fald... Det går op og ned i showbiz. Der er helt intet mindre end 61. Så nu går den amok med... Vi ender med 1000. Vi bliver ved, indtil vi har 1000. Det er sikkert. Hvad vi så skal gøre for det, om vi skal sidde nøgnet eller noget. Og det kommer vi måske til. Det vil vi se, hvad der er i gave i hvert fald. Sovsen. Sovsen. Sig det igen. Sovsen. Sovsen. Velkommen til Ytringspligt. Tak.
Tillykke med fødselsdagen, Lars. Tak for det. Kæft, mand. Vi er tilbage. Det er jo en sjov lille ting. Jamen, jeg har jo altid ønsket den der labradorvalp, så bare kom med den. Ja, labradorvalpen er nemlig inde i parken her. Så Lars, værsgo. Det er sgu da fedt. Det er det vilde. Og YouTube kan ikke komme og blokere os, for vi viser våben, fordi det her det er et plastik. Plastik, det kunne ikke se meget mere fake ud. Så hold kæft, hvor ser vi porno ud, hva'? Sådan. Nu er det ikke så meget, jeg er gået med skulderhylster i den virkelige verden, men det er vist sådan her. Jeg har aldrig gået med skulderhylster. Jeg er sikker på, at du kan det bedre, end jeg kan. Så, hvad siger jeg så, drenger? Tak for nu, og vi ses på patreon.com/ytringspligt og på fredag. Hej hej, hej hej, skud ud. Skud ud til alle folk. Så har vi klaret første etape her. For mange penge, der er kommet ind. Det er jo skønt. Og Lars, han går direkte til at se ting om flyvemaskiner og spaceships. Spaceships. Ja, det er lever i en Star Trek-verden. Guilty pleasure, ja. Og vi kører sådan set stadigvæk. Og nu kommer vi ind på Patreon, hvor vi så kører vores after hours efter timerne, efter vi har kørt det. Og man kan se, Lars, han er meget intens på den her. Jeg er intens interesseret i, hvad der sker med den her opsendelse. Fanden så. Det er lige før, jeg skulle have sagt, at jeg lavede sådan en behind the scenes, men det kan jo sådan set, det folk, de finder ud af det. Nå, men det er sådan set det, og nu kører vi noget after hours, og så er vi ved at være i hus. Ja, skal vi bare se, om vi kan finde, om jeg kan finde streamen? Lad os prøve det. Han er helt oppe at køre. Han hedder bare Hjort. Han er bare sådan, fuck yeah, dude. Så det gik sgu da meget godt, var Lars? Det er fint. Det her det er afslutningen. Det er, når vi ryger cigaretter, efter vi er færdige. Ja, vi har i hvert fald fået svindet lidt til, og vi beholder vores pynt oppe. Så sådan ser det ud i en vlog om ytringspligt. Og behind the scenes ytringspligt edition. Tak fordi du har set med. Husk at like og subscribe. Hej hej.